Velkommen til kanalen Guds Budskab i dag. I denne videoen vil jeg snakke om Guds beskyttelse og omsorg. Jeg vil fortælle dig, at Gud er din trygge havn, dit tilflugtssted i midten af livets stormer. Han er altid med dig, uanset hvad du står overfor. Hej mine brødre og søstre. Velkommen til kanalen Guds Budskab i dag. Hvis denne bønnen har hjulpet dig på nogen måde, giv den gerne et like og abonner på kanalen for at altid være i tro med Gud. Bliv med mig og bliv endnu mere velsignet. Klik på denne videoen, som viser, at Gud vil fortsætte at snakke med dig. Amen. Guds budskab til dig i dag. Ikke hop over denne videoen og bliv til slutten. Jeg er dit trygge havn, dit tilflugtssted i midten af livets stormer. Intet ondt kan opretholde sig mod dig, når du er under min beskyttelse. Fra begyndelsen af tiderne har jeg været beskytteren af mit folk. Jeg ledet israelitterne gennem ørkenen og beskyttede dem, til de kunne bo i fred i et lovet land. På samme måde er jeg villig til at beskytte dig i dag i alle aspekter af livet dit. Når du stoler på mig og søger min beskyttelse, sender jeg mine engler for at vogte din vej. De er rundt dig, klar til at gribe ind i enhver farlig situation. Ingen ond kraft kan trænge gennem barrieren af min beskyttelse, som omgiver dig. Jeg er til stede i hvert øjeblik af livet dit, selv i de vanskeligste. Når du møder modgang, husk at jeg er dit skjold og din styrke. Frygt ikke, for jeg er med dig, selvom omstændighederne virker skræmmende. Jeg er større end nogen udfordring, du kan møde, men jeg bryr mig også om sjælen din. Jeg er Gud, som helbreder de dybeste sårene, bringer genopretning og fornyelse til dit væsen. Jeg giver dig helbredelse for mærkende etter for tidens smerter, slik at du kan rejse dig med styrke og kraft. Når livets kamper virker overvældende, husk at jeg er ved siden af dig, holder dig i mine kærlige arme. Jeg er den, som giver styrke til de, som er trætte, og fornyer energien til de, som er nedbrudte. For jeg vil tage vare på hver og en af dem. Uanset hvor langt rejsen din er, eller hvor vanskelige udfordringerne du møder, er jeg med dig i hvert trin på vejen. Min tilstedeværelse er konstant, min nåde er tilstrækkelig, og min kærlighed er ubøjelig. Når du er i fællesskab med mig, er min beskyttelse ikke begrænset til et bestemt øjeblik, men det er en evig løfte. Jeg lovede at være med dig hver dag til verdens ende. Jeg er lyset, som lyser op vejen din. Uanset hvor tæt mørket er, bringer jeg håb og klarhed, slik at du ikke skal gå dig vild. Min tilstedeværelse er konstant, og min beskyttelse er ustoppelig. Når trusler opstår mod dig, vil jeg udvide mit beskyttende skjold. Ingen ildpil, ingen smidvåben kan opretholde sig mod min tilstedeværelse i livet dit. Kast bort al frygt fra hjertet dit, for jeg har kontrol over alle ting. Tro mig, ved at jeg har et formål for hver situation, du står overfor. Selv når du ikke forstår mine veje, leder de til det gode. Tillad mig at omringe dig med min beskyttende kærlighed og roe alle dine bekymringer. Lad mig fylde tomrummet i hjertet dit med min fred, som overgår al forståelse. Jeg er Gud, som kender dine inderste tanker og bryr mig om hvert detalje i livet dit. I mine hænder finder du trygt til flugtsted. Jeg er den, som beskytter dig mod alt ondt, fjerner fjendens fælder og leder dig til sejr. Frygt ikke, for min beskyttelse er ubøjelig, og min troskab er evig. I dag har jeg fortalt dig, at Gud er din trygge havn og din omsorgsfulde far. Jeg håber, at dette budskabet har styrket din tro på ham. Jeg beder dig om at stole på Gud og lad ham være dit tilflugtssted i alle livets stormer. Han vil aldrig svigte dig.